har fået lov til at præsentere de 4, der er nomineret til Unge Kulturprisen. Vi har i alt haft 12 kandidater, nogle var grupper, og nogle var indstillet flere gange. Og jeg er meget stolt over at få lov til at præsentere de sidste 4 finalister, der klarede sig gennem juryen. Og først vil jeg gerne se Helena Jensen. Der er nomineret for sin indsats omkring ungedemokrati i Odsherred. Og så vil jeg gerne se Naima Fischer Jørgensen. Der er nomineret for at være hele Nykøbing Sunshine og være outstanding. Så vil jeg gerne se Emil Kås. Der er nomineret for at udvise stort mod og viljestyrke. Og så vil jeg gerne se Senior Frederiksen. Der er nomineret for sin indsats omkring de mange masker, der er i projekt med asylcenteret. I har alle 4 klaret jer igennem den første del af juryen, og I skal have et rigtig stort bifald for den indsats, I har gjort. Tak for det. Og nu vil jeg gerne give mikrofonen videre til vores borgmester, Thomas, der skal uddele Unge Kulturprisen. Jeg vil gerne starte med at sige til alle de 12 nominerede, der har været, at de skal have et stort tillykke, fordi de er blevet indstillet til Unge Kulturprisen. Det der med at blive nomineret til Unge Kulturprisen, det betyder jo, at der er nogen, der har lagt mærke til jer. Der er nogen, der har valgt at sende et brev ind til Unge Odsherred for at fortælle om, hvor dygtige eller hvor betydningsfulde I er hver især. Og de har ønsket at fortælle, hvorfor netop I har fortjent at blive rost og blive anerkendt. Til alle 12 vil jeg sige, det er rigtig flot, og I alle sammen har fortjent en rigtig stor tak for jeres indsats, og for at være med til at sætte Odsherred på landkortet og præge Odsherred på jeres helt specielle måde. Hvis der er noget, der er svært, ja, så er det jo det der med at danne kultur. Når man danner kultur, så skal man som person turde gå foran. Man skal turde skille sig ud. Man skal turde sige sin mening. Og man skal have mod til at stå ved den, man er. Alle I 4, som er finalister her i aften, jeg ved om jer, at I tør gå foran, at I tør skille jer ud. Og det er rigtig godt gået. De 3 af jer, som ikke får førsteprisen, ja, I vinder jo en billet til VIG-festivalen, så ingen af jer går tomhændet herfra i aften. Men der er jo kun én, der kan vinde Unge Kulturprisen i år på de 17.000 kroner. Udover pengepræmien, og det her det er symbolet på pengepræmien, som Louise står med. Udover pengepræmien, ja, så får vinderen også denne her smukke skulptur. Jeg håber, I kan se den nede bagved. Den er udført af kunstneren Thomas Fryd. Den er blevet skabt af genbrugsplast, der er samlet ind ude i verdenshavene. Og som I måske ved, så er plastik en af de meget, meget store forureningskilder og forureningsproblemer, vi har i verden i dag. Et helt nyt kontinent af plastik, det er jo ved at forme sig ude i Stillehavet. Og det betyder, at fisk og pattedyr, de bliver misdannet af at spise det. Og i vores hverdag, ja, så har vi måske en tendens til at gå og glemme vores ansvar. Jeg håber, at skulpturen her i dag kan være med til at understrege netop ansvaret, også når det gælder om indsamling og kildesortering af plast. Skulpturen, den har et navn. Den hedder homofologi. Det er en sammentrækning af homo og morfologi, og det betyder det sammensatte menneske. Og som I måske kan se på skulpturen, ja, så er det jo på den ene eller anden måde en blanding af både det naturlige og det unaturlige. Måske også et varsel om, at hvis ikke vi passer på vores miljø, ja, så betyder og så har forureningen indflydelse på, hvordan vi også udvikler os og dannes. Nu går jeg over til nomineringen af Unge Kulturprisen.
Kulturprisen i år, den går til et ung menneske, der er et sammensat menneske, og som har vist det fra hele sin unge barndom. Det er et ung menneske, der har kæmpet en personlig kamp for retten til at være lige nøjagtigt den, man er inde i, og stå ved det, man er. Det er et ung menneske, der står ved sig selv og står ved sine valg. Det er et ungt menneske, der motiverer sine omgivelser til at kunne yde sit bedste. Det er et ungt menneske, der sætter sig mål, og det er et ungt menneske, der når dem. Det er et ungt menneske, der har kæmpet for lov til at være en dreng, selvom han har været født for en pige, som en pige. Juryen har skrevet i sin motivation, at Thor skiller sig radikalt ud allerede fra man er lille og stå ved det, man er. Det er modigt, det danner kultur, og det er der, verden bliver interessant. Det er, når man så går udenom normerne, at kreativiteten den starter. Så opstår sprækken, hvor de vilde heste kan løbe ud og gøre verden og Odsherred til et mere fantastisk sted. Mine damer og herrer, Unge Kulturprisen 2016 går til Emil Kaas. Et stort tillykke til Emil. Og vi har også Louise. Er det blomster også? Louise? Ja, du skal også have en buket blomster. Og så synes jeg, at vi skal give Emil og de 3 andre nominerede en ordentlig stor hånd. Rigtig hjertelig tillykke. Tak for jeres indsats, og bliv nu ved. Hvordan føles det at have vundet? Det er rigtig dejligt. Det er vildt. Havde du regnet med det? Nej, først da jeg begyndte sådan og meget personligt. Jeg godt kunne genkende lidt nogle ord der. Hvad sker der så nu? Jamen nu skal de i hvert fald ind på min konto og stå og regne her med. Ved du, hvad de skal bruges til? Nej, jeg ved det ikke helt endnu.